Jeg synes, at det skrald, der ligger på jorden og flyder, er ulækkert. Skrald er ulækkert. Når jeg ser nogen smide affald ud i naturen, bliver jeg sur, fordi der kommer en masse turister, og der er skrald over det hele. Grønland står i dag over for en række udfordringer inden for affaldshåndtering. Det kræver en aktiv indsats fra både politikere, såvel som den enkelte borger, hvis de nuværende systemer skal forbedres. Vores målsætning er at holde Grønland så rent som muligt, at befolkningen samarbejder mere, og at vi grønlændere får en større forståelse om bedre håndtering af affald. For affaldet kommer i sidste ende tilbage til os. I de store byer i Grønland håndteres affaldet ved benyttelse af forbrændingsanlæg, og her finder man også genbrugsstationer til indsamling af farligt affald. Tidligere der dummede man bare affald i fjeld og dosede det ned og lod det ligge. Nu får man det brændt af, det vil sige, at man kommer af med det. Og samtidig med, så begynder man så at sortere det affald fra, som egentlig er giftigt, som ikke er godt at brænde af. Og når man får sorteret det fra, så får man en ren forbrænding, og man får et godt miljø heroppe. Fordelen ved at brænde affald af, frem for at deponere det, det er jo helt klart, at hvis du har deponering, så har du også noget svineri, og du har en plads, du skal smide affald af. Hvis du brænder det af, så har du mulighed for at producere noget energi, og den energi, det kan jo blive af varme til fjernvarme, og så kan du levere varme til en stor del af byen her. For første gang er grønlændernes affald blevet analyseret, og resultatet er tydeligt. Almindeligt husholdningsaffald og erhvervsaffald bliver ikke tilstrækkeligt sorteret. Det er den enkelte husstand og virksomheds ansvar at sørge for, at deres affald sorteres imellem det almindelige brændbare affald og det farlige affald. Farligt affald kan være elektronik. Det er sådan noget som spildolie, og det er batterier, lige fra et julekort med musik i til akkumulatoren fra bilen. Det er klorinrester inden fra køkkenet og neglelakfjerner, malerester. Og det kan være kabler. Det er alle de ting, stort set, som ikke kan brænde. Kun 25% af det farlige affald fra husholdningerne afleveres på genbrugsstationerne. Resten ender i det almindelige affald. I Sisimiut bliver der årligt solgt 700 kilo batterier i byens butikker. Og desværre ender næsten alle batterierne op i det almindelige husholdningsaffald og dermed i forbrændingsanlægget. Udfordringen her på forbrændingsanlægget, det er, at der ikke bliver sorteret nok affald. Og det vil sige, at der ryger kemisk affald som batterier, malebøtterester, klorinrester og elektronik i forbrændingen. Og når vi så brænder det af, så bliver det drysset lige stille ud over hele byen, og det er så skadeligt for sundheden. De sundhedsskadelige konsekvenser ved afbrænding af farligt affald kan betyde nedsat syn, hovedpine og allergier. På længere sigt kan det medføre astma, lungekræft og hjertesygdomme. Og specielt børn er særligt udsatte over for den giftige røg, som skyldes den manglende affaldssortering. Hvis man skal tænke på affald og ændre på folks vaner med at smide affald ud i naturen, må man starte helt fra bunden. Vi må tage fat i børnehaverne og de små skoleklasser, ungdomsklubber og samlesteder for befolkningen, for her kan man netop komme med oplysningskampagner.
Jeg ved ikke, hvornår skrald er farligt eller ikke farligt. Når jeg har brugt de neglelakfjerner op, smider jeg det i skraldespanden. Jeg ville ønske, at vi skulle have emne om skrald, så de unge lærer ikke at smide skrald i naturen. Et privat selskab har skabt en forretning på at indsamle, sortere og derefter fragte metal til genbrug i Danmark. De er eksperter i metal. I omkring 30 af Grønlands bygder bruger man i dag mindre forbrændingsovne til affaldsforbrænding. Ligesom i de større byer sorterer den enkelte husstand ikke affaldet godt nok imellem det almindelige brændbare affald og det farlige affald. Det farlige affald ender dermed op i de små forbrændingsovne, og i en lille ovn opnås lavere temperaturer end i store ovne. Det betyder, at flere farlige gasser og støvpartikler spredes ud over bygderne. Ja, jeg synes, man kunne sortere dåser. Sodavandsflasker og glas skal sorteres. Og sæbebeholdere sorteres. Og plastik, som ikke kan brænde. Og plastik, der kan være farlig at brænde. Når man tænker på skrald, er det meget vigtigt, at hver enkelt borger, kommune og alle bygder er med. Det at sortere farligt affald, som for eksempel batterier og maling, er meget vigtigt, da det i sidste ende kan være farligt for naturen og miljøet, og ikke mindst for sundheden. I Grønland findes der i dag også succeshistorier inden for affaldssortering. Genbrugs- og pantsystemet har vist sig at være en kæmpe succes. Og i dag bliver 99% af alle glas- og plastikflasker på den grønlandske vestkyst genbrugt. Til opstarten af fabrikken har vi kørt nogle kampagner som tegneserie og i fjernsynet for at gøre folk opmærksom på fordelen ved at samle de her flasker op og hvordan man behandler det og ikke smider det i naturen osv. Det har været effektivt, og det har virket. Der er ingen tvivl om, at den grønlandske befolkning vil meget gerne medvirke til, at der er ryddet op og der er pænt, og at ting kan komme til genanvendelse, og at der ikke bliver smidt farligt affald i naturen. Det er fuldstændig overbevist om. Når vi har drukket sodavand, samler vi flaskerne og afleverer dem til mine forældre, og de afleverer dem så i butikkerne. Når jeg har drukket sodavand, samler jeg dem derhjemme, og vi afleverer dem i butikken. Allerede i dag er der mange unge i Grønland, der interesserer sig for affald. På bygge- og anlægsskolen i Sisimiut undervises de ingeniørstuderende i, hvordan man bedre kan håndtere affaldet i Grønland. De unge er klar til at gøre en forskel og ønsker at forbedre de nuværende affaldssystemer. Det vi lærer inden for det kursus, det er primært af teknologier til håndtering af affald og for eksempel også noget som spildevand. Så lærer vi, hvad konsekvenser det har, når systemerne ikke kører, som det er meningen, at de skal. Man får lyst til at få folk til at forstå, hvad man skal med affald. Altså, hvis man tænker på de der batterier, så er det vigtigt, at man smider dem i bokserne, hvor de skulle være. At lære om det i skolen for mig, giver mig lyst til at gøre noget.
Jeg synes, det er ulækkert at se affald i naturen, specielt når det begynder at lugte. Jeg kunne godt tænke mig, at vores klasse lærte mere om affald. Når vi er ude at gå, og hvis jeg har noget at smide ud, smider jeg det i skraldespanden.